Og nu har jeg lejet det her løbehjul igen, og ikke, så fik jeg en elektrisk scooter. Og der er vist nogen, der skal giftes. I Tyrkiet, der stopper børnene dem her. Nej, det er en omskæring. Det hedder omskæringsbryllup, hedder det. Nå, men hvis det var bryllup, så stopper børnene bilen. Så skal de kaste penge. Eller komme med en konvolut med penge eller et eller andet. Som gjorde de i gamle dage i landsbyerne. Men det var bare sådan nogle små børn på 6, 7, 8 år normalt. Jo, ikke? Lige pludselig så er det sådan nogle voksne mennesker, der lever af det, der er fyldt 18 år. Og så hvis de ikke gider, så kaster de sten efter bilerne. Så nu er det blevet sådan et fænomen, at man bare ser smadret ruder og smadret motor, kølerhjelme og sådan noget, fordi at det bare bliver sådan en afpresningsmafia. Og det er ikke bare sådan nogle små søde unger på 6, 7, 8 år. Så er det bare sådan nogle voksne mænd på 18, 19 år nu, der sådan, de er der lever af det. Men det var så en omskæringsfest i stedet for. Der var ikke så meget med, eller det hedder så omskæringsbryllup. Det er også livsfarligt i det her løbehjul, som sidder og holder sådan her. Det, man skal godt nok vide, hvad man laver, så det er bedst at bare køre de steder, hvor der ikke er så meget trafik, og at du har styr på det. Der er meget diset på en eller anden måde, fordi der er bare så høj luftfugtighed, så de der bjerge derovre, man kan ikke se den på samme måde, som hvis det var en klar himmel, og luftfugtigheden ikke var så høj. Ej, jeg burde have det der GoPro-cam helt ærligt. Efterhånden, jeg begynder nærmest at blive lidt YouTuber og livestreaming. De der gadehunde, og det er ikke bare sådan nogle små gadehunde der, mange af dem, det er sådan nogle fucking plus 40 kilo nogen natten. Så nu er det fra den anden vinkel af byen. Ja, så en lækker horisont her, ikke? Ja, man kan se. Wow. Ja, og ved du hvad? Jeg købte sådan et par høretelefoner til 80 lira, 35 kroner eller 33 kroner. Og så gik de stykker, og så fik jeg fandme pengene tilbage. Ikke første sted, men andet sted. Det havde jeg ikke regnet med. Jeg havde bare regnet med, at det var nær i tyrker. Nej, andet sted der var de. Og det var det sted, jeg havde købt dem, de ville ikke give mig penge tilbage. Men det andet sted, jeg gik hen sammen med, altså det er ligesom sådan en Netto-kæde eller Fakta eller sådan. Det er sådan nogle supermarkedskæder. Så gik jeg bare hen til den anden butik, hvor jeg ikke engang havde købt den. Og så fik jeg alle penge tilbage. Det var god service. Det var helt Europa-standard. Wow. Og jeg har også oplevet i Danmark, at de også begyndte at lade være med at give pengene tilbage. Sådan noget. Fanden var det, jeg var udsat for før. Det var. Ja, det var sådan nogle patienter her. Det var godt. Wow, en pomerane der og en pudel der. Yes, okay, jeg lukker lige af, for det her det bliver for vanvittigt, ikke? Er det så deres hundetræningsgård? Nå, det er sådan. Ja, prøv at se der hunden der. Det er lige noget for dig. Det er lige noget for dig, Mercedes. Prøv at se. Sådan en hundetræningsnode. Så kan du være et hundehoved her.